For 100 år siden var det her jo normalt. Hvor en tid, hvor at løn og tid var billigt, men hvor dele og komponenter og råmaterialer koster mange penge. Det vil sige, at det vi gør, det er jo det, som man før i tiden var norm. Mit navn er Simon. Jeg startede Buddha Bikes i år 2015 med en mission, at vi skal få en masse cykler genbrugt, fordi der bliver smidt for meget ud. Universitetet så havde en identitetskrise. Jeg så, hvordan alle andre de snakkede om, at de skulle have job og tjene masser af penge, og de skulle gå i jakkesæt, der har store biler, og de havde alle mulige drømme. Jeg havde ikke noget cykelfokus dengang, men det her med at skulle jagte den materielle velstand som nummer 1, det havde jeg store problemer med. Altså vores mission er faktisk ikke, at de skal købe vores cykel. De skal bare lade være at købe ny. Og det vil sige, at jeg vil gerne have folk til at ændre adfærd. For tiden så får vi næsten alle vores cykler fra genbrugspladser. Og vi er meget glade for det, fordi det er simpelt, vi får nok, men også fordi vi ved, det er skrald. Vi har ikke lyst til at sælge andre folk cykler videre for dem, fordi de ikke selv gider at gå en blå vis. Så bliver vi bare videre sælger andre folks ting. Vi er dem, der redder gamle skrot, ikke bare videre sælgere. Når vi sparer på tingene, for de er dyre, og så bruger vi vores hænder, vores kræfter og vores hoveder til at skabe værdi. Den teori, der er omkring socialøkonomiske virksomheder, som så er væsentligt ældre end det overhovedet havde et navn, eller var en ting i Danmark. Den måde loven definerer det på i Danmark, lov om socialøkonomisk virksomhed, registreret socialøkonomisk virksomhed, er, at det er uafhængigt af offentligt tilskud. Det er ikke bare en forlængelse af staten, så du skal tjene dine egne penge. Så på en måde er det jo en normal privat virksomhed. Men så skriver du også under på, at ejeren eller ejerne trækker intet eller meget lidt overskud ud, forudsat der er et overskud. Men at man primært investerer sit overskud tilbage i virksomheden, og så lader værdien blive i virksomheden. Som personer har jeg aldrig følt, at jeg var som folk var flest. Ikke fordi jeg følte mig mærkeligt, det har jeg til tider, men jeg har aldrig følt mig mainstream. Jeg har aldrig haft lyst til det. Jeg har haft det fint med, hvem jeg var, men jeg er bevidst om, at det er nok ikke helt normalt. Prøv at leve op til min egen standard. Og det er ikke, fordi jeg er så høj, men jeg prøver at gøre det, jeg kan. I hvert fald med handling bag ordene, og ikke bare lade stå til. Vi gerne vil have, at andre kopierer os. Altså, for mig er konkurrence ikke et problem. Det er en inspiration, fordi så kan jeg lære noget af dem, der prøver at konkurrere med os, og se, om jeg gør det lige så godt. Men vi vil jo gerne have, at der er flere, der sælger brugt ting, og færre, der sælger nye.